Jeg vil nu vise, hvordan jeg strikker knudekant. Knudekant, der strikker jeg første og sidste maske ret på alle pinde. Så jeg strikker en ret, og her er det så vrangmasker. Så strikker jeg vrang ind til sidste maske. Og så strikker jeg en ret. Så vender jeg. Og på ret siden, så strikker jeg så alle masker ret. På vrangsiden strikker jeg første maske ret, og så strikker jeg vrang ind til sidste maske. Og jeg strikker sidste maske ret. Vender. På ret siden strikker jeg alle masker ret. Jeg vender igen. Strikker første maske ret på vrangsiden. Strikker frem til sidste maske. Og der strikker jeg en ret. Nu kan I så se, her kan I se, at jeg har 3 knuder, og det vil sige en knude, den dækker over 2 strikkede pinde. Og det samme har jeg så i den anden side. Og knudekant er især god at bruge, når man skal sy sammen.